Jeg sidder her med Daisy, og hun er 4,5 år gammel, og hende skal jeg introducere for et godbidstræ for første gang. Når jeg siger et godbidstræ for første gang, så er det fordi, det er et træ, og det er her i haven, og det er et træ, som hun aldrig har prøvet før. Bettina har gået og trænet med hende, at det er, at hun skal hente nogle godbidder, blandt andet på nogle frisbee, som der ligger, og hun har også trænet med nogle træpilleposer, der er på nogle paller, sådan så hun kunne finde dem derinde imellem. Og komme tilbage og lave nogle ting. Og nu vil jeg godt lige vise jer, hvordan man introducerer, så det er et nyt sted. Det vil sige, at hun har altså prøvet noget, der ligner et andet sted med noget andet. Ikke? Og det kan I også gøre med jeres hund. Nu skal jeg vise jer helt fra starten af, hvad det er, jeg egentlig gør med hende. Sådan så det er, at I også selv kan gøre det. Og det, hvad får vi ud af det? Vi får det ud af det, at det er, at vi... Det er jo lige så godt som at give pote og lave high five og spille død. Altså, det er jo... Så er vi sammen, så laver vi noget. Og hunden skal begynde at bruge hjernen på at finde de her ting. Ikke? Så. Daisy, kom. Kom. Nu skal lige ud af den snor her. Kom plads. Kom. Så hvis I følger med her, så tager jeg en herhen. Her. Foran træet. Sæt. Og hvis I kigger her og kommer helt herhen med, så smider jeg lige snoren. Daisy, sæt. Der. Bliv. Så jeg kun har sådan her. Der er 10 meter snor på. Ikke? Jeg viser hende, hvad vi arbejder for. Det er den her. Jeg viser hende også, hvor den er. Bliv. Og siger lige til hende, at hun skal blive. Jeg viser hende, at den er der, og så kan man sige, at den er sgu nem at finde. Den ved hun jo godt, hvad er, hun kan jo se den. Det er også hele meningen, fordi vi arbejder fra bunden af, og vi arbejder med succes, så hun ikke skal lede efter den til at starte med. Men ideen går ud på, at det er, at hun skal gå hen og hente den. Jeg klikker hende, hun skal komme tilbage til mig og sætte sig ned foran mig, og så starter vi forfra. Nu skal I se her. Søger. Kom, kom. Så går jeg væk fra hende, og du må ikke hive hende hen til dig. Tak. Ja, så giver hun på det, ikke? Sådan der. Og det var et stykke jord, der faldt ned, skat, så det var ikke det. Starter vi lige forfra. Kom. Daisy. Undskyld. Sæt. Og gør det lige et par gange, hvor det er, hun kan se, hvor den er henne. Så siger hun, åh, det ved jeg sgu da godt, hvor jeg er. Det er da meget nemt. Og igen, så skal hun kigge på mig, før det er, at hun får lov at gå hen og hente den, ikke? Og hvis det er, så kan jeg lige træde på snoren, hvis hun går frem. Sådan der. Hun kigger på mig. Søger. Og jeg går tilbage. Klikker hende. Kom. Lige så snart hun har taget godbiden. Kom skat, kom. Ja, der var en hest, der sagde noget. Og så skal hun sidde igen foran os. Og hun kan give pote, og hun kan give high five hende her. Der, sådan. Så belønner jeg hende først der, når det er, hun gør det rigtige. Ikke? Så tager vi den lidt længere afstand. Bliv. Og hunden skal selvfølgelig blive, og det er nogle af de her 6 øvelser, som de godt kan fra starten af. Nu gør jeg rent faktisk det, at nu gemmer jeg den lidt højere oppe, for I, jeg ved ikke, om I kan se den heroppe. Før lagde jeg den hernede, der. Nu har jeg lagt den, nu sætter jeg den lige igen, sæt. Nu har jeg sat den højere oppe, det vil sige, hun vil med garanti gå hen og tage den der. Nej, kom, sæt. Det er jo, husk, det er indlæring det her. Altså, det er helt forstået. Hun har ikke prøvet det her før med mig, og heller ikke på det her træ. Så hun vil gå hen til den der, hvor den lå før, og så vil hun måske blive i tvivl og lede videre eller kigge på mig. Men lad os se, hvad hun gør. Søger. Der. Det var der, den lå. Så gør det op over godbiden. Der, skat. Kom. Hun skal lige have den ud. Nå, den her er for sat for godt fast. Du går, skat. Så hjælper jeg hende lige med at få resten. Eller gemmer den helt væk. Væk med den. Kom. Kom. Sådan der. Det er godt. Hun har jo fået noget af den trods alt. Det er sådan nogle små kødben her, så den sad lige fast. Sådan der. Vi prøver lige igen. Bliv. Nu sætter den bare et andet sted, hvor hun kan få fat i den. Sådan. Lige ned imellem de to der. Og nu vil hun jo gå efter. Den er sort, og den er 5 cm nede under, der hvor den anden var før. Jeg prøver igen. Søger. Ja. Kom. Og nu er det jo selvfølgelig en ulempe, når den der er der. Den gamle der. Så tager jeg bare lige snoren lidt op. Kom. Daisy, kom. Sådan der. Og det er vigtigt, at du lige går baglæns.
Kan I se, hun er bedre på den ene side end den anden side med target. Vi prøver med et nyt træ i stedet for, fordi det der det er jo en forhindring, når det der det er derinde. Kom, lad os skat. Kom. Kom. Sæt. Og igen, sprit nyt træ. Den her gang gemmer jeg den, så hun ikke ved, hvor den er. Fra starten af. Hun skal kigge på mig. Op på mig, derfor tager jeg min hånd herop. Og det er også den, jeg sender afsted med. Og jeg gør det ikke med en pegefinger, men med en lige hånd, sådan der. I den retning, hun skal gå. Altså sådan som med en flad hånd, ikke? Så vi kan sende den i den rigtige retning senere hen. Søger. Se, nu er hun i tvivl. Der. Kom, skat. Ja. Og vil gerne have hende til ikke at gøre det der med fødderne. Sådan der. Så du skal ikke belønne hende, før hun holder op med det. Jeg prøver lige igen at sætte den et nyt sted. Sæt. Men det er en verdens fedeste leg. Det er en sjov leg. For hunden. Til sidst, når vi kommer videre i den her leg, sæt, så har jeg hunden indenfor. I har den inde i stuen. Så går I ud, og så gemmer I en. Det er kun én godbid. Det er kun én godbid, I gemmer. Og så beder I om at søge nogle af de steder, nogle af de steder, hvor at I har gjort det før. Og det vil sige, så vil hunden begynde at lede efter dem, og så skal den til at begynde at bruge hjernen noget mere. Det er I sæt. Og så skal de bruge hjernen noget mere. Og det vil sige, på den måde kan du egentlig køre en hund flad, rent mentalt, i stedet for at alting handler om, at de skal sprinte rundt. Det skal de også, men det skal de ikke kun. Nu prøver vi at se, hvordan det går. Ja, hesten står og siger prøve, ikke? Og det kigger hun lidt på. Men det er fint nok, fordi hun har også noget med løber og sådan noget. Så det er fint nok, at de er 15-20 meter væk fra os. Jeg prøver igen. Søger. Derhen, hvor den var. Nej, der er den ikke. Så må jeg lede et andet sted. Der. Kom, skat. Daisy, kom. Ja, det var godt. Sæt. Jeg ved jo, hun... Nu vil jeg lave en target, og jeg ved, at hvis jeg bruger den hånd, så bruger hun poterne. Og måske gør hun det ikke, hvis jeg tager den anden vej. Så derfor gør jeg det. Det gjorde hun så. Og det giver altså ikke noget. Der, sådan. Så husk det. Det er også vigtigt, når vi laver target. Så det er en rigtig god leg. Det er en sjov leg. At få den op i højden. Bliv skan. Og få den op i højden, så det ikke altid kun er nede på græsplænen. Nu kan jeg lige prøve en allersidste ting, som jeg vil gøre, mens jeg kan forklare jer, hvad jeg gør, og så kan I andre hygge jer mens. Jeg vil egentlig prøve at smide den herhen, og så får hun lov at gøre nøjagtigt det samme. Men det er jo det, de fleste gør, det er jo at lave den her på græsplænen. Vi vil også gerne have dem op i en højde. Så god arbejdslyst til jer, så arbejder jeg lidt videre med Daisy. Sæt. Bli. Jeg træder på snoren, for hun ikke skal løbe hen og tage den. Bli. Så jeg er sikker på, at hun bliver der på en bli. Og hørte hun, den faldt. Så god arbejdslyst til jer andre. Daisy, kom. Sure.